tak. Videre. Nu kan du blandt andre opleve Jørgen Ry i Aha. Ja, det fik de nu altså. De kan godt få lidt oveni, hvis det skulle være. Gud, jo, nej. Ralph er i lære som konge af England, men pligterne er svære. Komedie om 50 minutter. Hele verden bliver tilskuere, når H.C. Andersen fylder 200 år den 2. april. Og du kan komme med på første række. Danmarks største scene forvandles til verdens største eventyrshow, når verdensberømte gæster og kunstnere som Jean-Michel Jarre fejrer H.C. Andersen. Køb din billet til Once Upon a Time, et show i verdensklasse i Parken på Billetnet og Billetluen.dk. Et point til jer, hvor er I dygtige. Sådan skal det være. Grand Prix-viden og hits banker over skærmen i Boom Boom. En quiz for hele familien. Det er forkert. Jamen, så får vi deres point nu jo. Og nej. Danmarks bedste Grand Prix-stjerner. I det her program, der er slet ikke noget hjælpe noget. Der er ikke noget hjælpe noget. Glæd dig til første afsnit. Må jeg høre, hvad er jeres svar? Vi har sagt, ja, det kommer lige nu. Ja, ja. England. England har vi sagt meget masser af gange. Undskyld. Boom Boom med Gry, Peter, Anne og Bobo. Fredag kl. 20 på DR1. Jeg har ikke haft en far. 500 børn fødes hvert år med en ukendt sæddonor som far. Jeg fik det ved, da jeg var 14. Så det var sådan en følelse af at stå i sådan et sådan meget underligt tomrum lige pludselig. De lærer ham aldrig at kende. Jeg synes, det virker enormt ubehageligt at tænke på, at jeg kan gå forbi ham hvert øjeblik på gaden uden at ane det. Andre finder selv en donor, for at børnene skal vide, hvem deres far er. Jeg tror, min mor er levet sammen med kvinder lige siden. Skal det være en ret at kende sin biologiske far? Ja, altså, vi kender jo stort set ikke andre donorer, men der er ikke nogen, der træder frem. Min far er en sæddonor. Tema tirsdag 20.30 på DR2. It's really cool that we beat the spread against the Cowboys. Yeah, all right! And it's okay to be gay. What? Being gay is just part of nature and a beautiful thing. What the hell is he talking about? Tema lørdag om bøssernes befrielse. Det er lige nu på DR2. Lige nu her på DR1 starter Aha. Jeg går op, mine damer og herrer. Velkommen til Aha. Aha, der i aften begynder med det store kolde gys. På isen i Hellerup Lystbådehavn blev brudeparret modtaget af havets gud Neptun, der viede dem, og derefter sendte dem og hele følget på hovedet i Lystbådehavnen. Og det er jo noget af en start på et ægteskab, må man sige. Og hvor holder man så bryllupsfesten efter sådan en vandgang? Jo, man tager en tur ud i det blå. Med indretning af 2 dansevogne, en i Jylland og en på Sjælland, har de danske statsbaner praktiseret en ny idé, som nok skal sætte humøret et par streger i vejret. Så kører det første udflugtstog afsted, og dansen går, der er trængsel på det rullende dansegulv. Ja, der var noget ved at rejse med statsbanerne. Og der måtte også være hunde med i dansevognen, hvis de altså var pænt lidt på. Men så, når hvedebrødsdagen er overstået, så melder hverdagen sig med problemer. Og jeg tænker ikke på regningen, men på børnene. For mor og far er jo ikke altid helt enige. Har de deres børns fortrolighed? Absolut. Kan jeg godt sige. Er der ingen tvivl om. Det føler vi i hvert fald. Om vi kan være sikre, det er jo... Nej, jeg synes ikke, du skal sige absolut. Jo, det synes jeg. Det synes jeg faktisk godt, man kan sige. Måske er ikke noget, vi ikke ved. Mener vi ikke i hvert fald. Så er der simpelthen ikke noget... Nej, det ikke. Nå, du mener noget andet. Ja, det mener jeg noget andet. Ja. Ja, der var vist lagt i kakkeloven til en lille snak hjemme ved kakkelbordet. Til gengæld har der aldrig været tvivl om, hvem der har bukserne på, når far går på arbejde. En ganske god idé, som jo senere er blevet overtaget af stewardesserne, og sådan nogen kunne man jo også godt bruge i sporvognene. Godmorgen, mine damer og herrer. Københavns Sporveje byder dem hjertelig velkommen på vores nye Düsseldorf linje 2 fra Brønshøj Torv til Sundby Vesterplads.
Køretiden er beregnet til 52 minutter med en hastighed på ca. 13 km i timen. Deres vognstyrer er sporvejskaptajn Ole Hansen. Vi håber, de får en behagelig rejse og beder dem ikke tøve med at henvende dem til kabinepersonalet, hvis der er noget, de savner. Tak. Ja, offentlig transport kunne have været en paradisisk oplevelse. I aften skal vi møde firkantede danskere, som nok ikke kører så